Jamen hej, jeg hedder Finn, og jeg underviser på AFUG til hverdag. Jeg skal lave en workshop om lateral tænkning. Noget af det, vi mennesker er allerbedst til, det er at genkende mønstre og lave erfaringer ud fra det og viden. Og fra vi er helt små, bygger vi verden op på den måde og får sat den i system på en masse måder. Det er rigtig godt. Vi bliver super effektive til det. Problemet er, nogle gange så kommer vi ud fra situationer, hvor vores mønstre ikke passer til den virkelighed, vi står overfor, eller vi skal måske finde nye ting, hvor det heller ikke er særlig godt med de gamle mønstre, vi har. Og lateral tænkning kan være en måde at bryde de her mønstre på. Man kan sige helt enkelt på den måde, at i stedet for at gå logisk frem og hele tiden tage stilling til, om ting er rigtige eller forkerte, så prøver at finde nogle værktøjer til at gå rundt om problemet, nå andre steder hen, bruge idéer eller tanker som trædesten, og selvom de er urealistiske, så bruge dem som trædesten til måske at nå frem til nogle helt nye måder at se tingene på, nogle helt nye mønstre, som man ikke havde genkendt før. Det er det, vi skal kaste os ud i med lateral tænkning.